Og den går igennem. Oh, holy fuck. Det er lige før, de bankede den ind på deres eget mål. Lige før jeg lavede verdens bedste redning nogensinde i det her spil, der gemmer lidt der. Så har jeg kunne se, det var det, jeg skrev ud fra min besked. Ja. Easy for slag. Jeg vil forstå. Åh, yeah. Sessi bag. Oh my god. Oh. Nice. Fuck. Nice, good save. Thanks. Shoot it, Ruby Bear. Nice. So we're in city, you just run into now. Like I use my dash and everything and suddenly they're just like next to me. Wait. I don't understand. Oof. Oof. Hvad sådan er det, man? Hvad sådan er det? Så må den ikke spille Pro Box. Jeg udkalder ikke det. Linje. Oh. Jeg prøvede at drible med en boost. Det virkede ikke. Så gav jeg dem ikke gratis måneder, vil du have. Er det værd at lære dig meget af det? Altså, jeg kan godt finde ud af at drible, men jeg har ikke noget boost. Oj, der er chokolade i kalenderen. Der er chokolade i kalenderen, Mathie.